Ja, hej. Jeg hedder Benedikte Jørgensen, og jeg er konferencechef her i Sømbjørn. Vi står hernede i et af vores mødelokaler, faktisk vores allerstørste, som hedder M1. Og vi har i alt 14 mødelokaler og nogle store, fine lysgårde, hvor vi holder blandt andet nogle messer og udstillinger og lidt større arrangementer. Og ellers så har vi mødelokaler op til omkring 160 personer og med en masse små grupperum, som man så kan leje til. Vi er typisk brugt af virksomheder, som har lidt relation til os, som forskerpark. Det kan være medicinalvirksomheder, IT-virksomheder, ministerier og sådan noget. Men alle er selvfølgelig velkommen til at komme og holde deres arrangementer i Sømbjørn. Vi kan tilbyde vores eget lækre køkken, hvor Trine, vores køkkenchef, laver mad til os. Og vi har konferenceparker, som alle andre steder, som er en pakke, der er både morgenmad, frokost og lidt hjemmelavet kage. Og den plejer at være super, super lækker.